Det er fucking sindssygt, fordi vi skulle bare have optaget det her, men ja, nu han flyver uden at hacke i online. Det er fucking åndssvagt. Han flyver. Vikar. Fuck, hvor er det sindssygt. Bale, han kan flyve. Hvor er det åndssvagt. Sofus, har du prøvet at hack? Hvor er det åndssvagt, det der? Ej, hvor er det åndssvagt. Nu er jeg ned. Who's controlling the car? Oh shit. What the fuck? Det er Jesus! Jesus Kristus! Jesus! I'm on a boat. Yeah, I'm on a boat. Jesus Kristus! Jesus Kristus! Ej, hvor er det? Ja, Jesus Kristus! Who's controlling the car? Jesus Kristus, han er på vandet.